Veluna GLP Booster er ikke alt det, de taler om derude, og du kan blive snydt. Se med til slutningen. Denne video kan redde din pengepung og frem for alt dit helbred. I denne video vil jeg fortælle dig alt, hvad du har brug for at vide om Veluna GLP Booster med stor oprigtighed. Om det virkelig holder, hvad det lover, om det er værd at teste i 2020, og frem for alt, om det kan bringe en reel forandring. Og jeg vil sige dig én ting med det samme. Det sælges kun på den officielle hjemmeside. Alle andre steder er produktet forfalsket, og jeg har set mange annoncer på internettet. Pas på, jeg efterlader den officielle hjemmeside i beskrivelsen. Veluna GLP Booster lover at hjælpe dig med vægttab og forbedre dit velbefindende ved at virke på flere afgørende punkter. Stofskiftet, energiniveauet og mæthedsfornemmelsen. Men pas på, det erstatter ikke en afbalanceret kost og motion. Men virker det virkelig? Svaret er enkelt. Det fungerer som en støtte til at hjælpe dig. Det vil ikke gøre mirakler. Faktorer som kost og motion er stadig vigtigere. Det er nødvendigt at have realistiske forventninger. Det er ikke et mirakel. Intet kosttilskud gør mirakler. Især naturlige kosttilskud er kun støtter, der faktisk kan hjælpe dig. Formlen kombinerer naturlige ingredienser som Astragalus membranaceus rotekstrakt, Panax ginseng ekstrakt, bitter melon, momordica og Gymnema sylvestre, der understøtter stofskiftet og det generelle velbefindende. Det er værd at teste med realistiske forventninger, og hvis det ikke lever op til det, du forventede, så bed om pengene tilbage på den officielle hjemmeside, så på grund af garantien er testen det værd. Men husk kun at købe via den officielle hjemmeside. Link i beskrivelsen. Veluna GLP Booster bruger en formel designet til at optimere stofskiftet og øge energien. Om bivirkninger. Da det er naturligt, er der ingen rapporter om alvorlige tilfælde. Alligevel, hvis du har en specifik tilstand, bør du konsultere din læge først. Og der er mere. Veluna GLP Booster tilbyder en 60-dages pengene tilbage garanti. Hvis det ikke virker for dig, er det muligt at bede om refusion. Men bemærk, dette gælder kun for køb foretaget på den officielle hjemmeside. Linket er her i videobeskrivelsen. Undgå Amazon eller uautoriserede hjemmesider. Desværre er der mange farlige forfalskninger. Så er Veluna GLP Booster det værd. Hvis du søger naturlig støtte til din vægttabsrejse, kan dette kosttilskud være en mulighed for at hjælpe dig. For udsat at du ikke forventer mirakler uden engagement.